Snak om talepapir til menstruationscyklusen. Det hedder gør rede for, hvorledes follikelmodningen og ægløsning finder sted i æggestokkene, herunder follikelfase og lutealfase. Follikelfasen er de første 14 dage, og her der sker ægmodningen. Det finder sted i folliklerne i ægstokkene, og ægget, det her, eller indtil ægget det frigives under ægløsningen. Det der sker er, at hypotalamus producerer GnRH, der vil få FSH, altså follikelstimulerende hormon, og hypofysen til at stige. Ægmodningen starter, og folliklens produktion af østrogen stiger, og østrogen har en negativ feedback i hypofysen, og det gør så, at der kommer et fald i SFH'en midt i follikelfasen. Østrogenkoncentrationen under længere tids påvirkning minus på cyklobag giver så en kraftig stigning i LH og mindre i FSH. Og det fører til, at der kommer en ægløsning, og LH stimulerer en produktion af progesteron i gult legeme, der sidder i æggestokken og producerer østrogen. Lutealfasen, som er de sidste 14 dage, det her hvor ægcellen bevæger sig mod livmoderen, og det der kan ske to ting. Altså hvis at ægget er befrugtet, så begynder det at udvikle sig til et foster, og folliklet omdannes til gult legeme. Hvis det ikke er befrugtet, så begynder menstruationen, og efterfølgende vil der også komme en ny cyklus. Hvis ægget er befrugtet, så er der en høj koncentration af østrogen og progesteron. Så kommer en negativ feedback i hypofysen, så produktionen af FSH og LH ligesom kommer, og så bliver det ligesom forhindret i en ny ægmodning. Og når gult legeme, eller hvis at det er ikke et befrugtet æg, så vil det gule legeme stoppe produktionen af progesteron, og det fald i progesteronen vil så gøre, at man får menstruation, og så kommer der en hæmning af FSH og LH, eller hæmningen af FSH og LH, det bortfalder, og så kan processen så begynde på ny.